Hvad pokker sidder der inde fast i min skole? Der er en dernede igen, Eddie. Jesus Christ. Det er en hjemløs, Eddie. Måske skulle jeg bare lukke... Det skal bare henrettes. Det er en hjemløs, bare henrettes. Måske skulle jeg bare lukke det skorsten til i stedet for. Nej, det er meget nok da. Eddie, må ikke kopiere det der hus, du har lavet. Please. Nej. Må jeg kopiere din mor? Det må jeg heller ikke. Hvorfor? Hold da kæft, mand. Det må lidt det der hus. Doner til de fattige. Hvorfor skal du have det hus her? Eddie, skal vi bare henrette ham, Eddie? Eddie, han er bare en hjemløs, man kan ikke bruge ham til noget. Nej, jeg prøver at få fat i politiet, og så må de få den op igen. Det... Ja. Altså, vi går på det kæmpe tag. Vi laver et festtag. Kan vi lave sådan en kæmpe tag med fest, party eller muligt, mand? Så vil jeg have flere slaver i skorsten. Det er perfekt. Ja, jeg kan ikke lave skorsten. Vi laver... Brian, gå lige op og skubbe Anders ned. Sys mig. Hey, politiet. Prøv lige at hjælpe mig lige. Jeg har lige brug for hjælp. Den person, der sidder fast deroppe i skorstenen. Ja, men det kan jeg desværre ikke hjælpe med. Jo. Slogan, du skal hjælpe mig her. Der er en, der sidder fast deroppe i skorstenen. Kom lige. Slogan, der er en, der sidder fast oppe i skorstenen. Slogan, hjælp mig lige, der er en, der sidder fast oppe i skorstenen. Slogan, der er en, der sidder fast oppe i skorstenen. Jamen altså, jeg er lige i gang med noget vigtigt. Ja, men der er en, der sidder fast oppe i skorstenen. Han er ved at dø. Men Slogan, der er stadig en, der sidder oppe. Du må hjælpe ham med, ikke? Men er du færdig nu, Slogan? Fordi så kan vi få ham op af skorstenen. Ikke, Slogan? Slogan, nu er der Peter Raid. Jeg ved ikke, om du har set det. Der er Peter Raid. Slogan, der er Peter Raid. Okay, ja. Får vi så ham op af skorstenen? Slap nu af. Får vi så ham op af skorstenen bagefter? Nu går du væk. Jamen, der er en person, der sidder fast nede i skorstenen. Nu får du 3 chancer til at gå væk. Og når de 3 chancer er gået, så bliver jeg nødt til at skubbe dig væk. Okay, selvfølgelig, ja, det er klart. Det er bare nogle gange, så hvis man er siddet fast i en skorsten for længe, så bliver man sådan lidt underlig. Men hvad med det der Peter Raid? Skulle du ikke gøre noget ved det? Der var 1 chance gået. Men det der Peter Raid? 5 sekunder til at gå væk. 1, 2, 3, 4, 5. Men, du kan ikke bare slå en hober ned. Er du psykopat eller hvad, mand? Du skulle du kan ikke bare slå en hober. Ja, du skal lade være blander. Jeg bruger på gaden, ikke? Næste gang du blander dig, eller over mig, så bliver du arrested. Men der er en mand, der sidder nede i den skorsten, der fanger. Det er bare min mening. Men der er en mand, der sidder nede. Jeg sagde, det er bare min mening, mand. Der er en mand, der sidder, der fanger i skorsten. Eddie, du bliver arrested snart. Wow. Din fattige. Og det kan du også, hvis ikke du går væk. Hvis jeg ser jer tæt på mig, en gang til snart. Og det er inden på lang tid. Så bliver I arrested. Men der er en mand, der fanger nede i skorsten. Du må hjælpe ham. Der laver Eddie, hvad skal vi gøre mere med det? Vi går ned der. Jamen, jeg bliver værst, hvis jeg starter med politiet igen om det. Jeg ved sgu ikke. Eller gå ned Men der er en mand, der sidder fast nede i skorsten. Du må hjælpe ham. Se, deroppe. Jeg vil da gerne lige dræbe ham. Dreng, jeg har en Uzi, jeg kan godt dræbe ham. Han sidder fast i skorsten.